Far. Kom dog indenfor. Goddag, Lise. Nu, hvad skylder jeg æren? Jeg vil bare lige se, hvordan det stod til. Skal du ud og rejse? Ja. Nå ja, det er sikkert også udmærket at tage fri en periode. Du har jo så meget. Mogens har sit i firmaet. Far! Ja, jeg har faktisk gået og tænkt på, om det ikke var en god idé, at du og Mogens tog på ferie. Til Middelhavet. Sådan en rigtig krydstogtsferie. Det vil jeg godt for jer, ja. Mogens og jeg skal ikke på krydstogt. Vi skal skilles. Og jeg rejser til København, og det ved du vist udmærket. Hør nu lige på din far. Der er knas i alle ægteskaber. Men ansvarsbevidste ægtefæller, de løser den slags. Ja, måske er Mogens ikke lige din drøm af en mand. Men du må kunne vende dig til ham. Der er ikke noget i vejen med Mogens. Så må det jo være dig. Der er ikke noget i vejen med nogen af os. Vi kan bare ikke opfylde hinandens forventninger. Vi passer ikke sammen. Så enkelt er det. Hvis du lige vil høre på din far. Jeg har ikke bestilt andet i 30 år. Nu er det slut. Du er jo ikke rigtig klog. Hvad med dine børn? Kvinder, der render fra hus og hjem, har overhovedet ikke ret til deres børn. Du har måske tænkt dig at tage dem fra mig. Skal I bo? Har du tænkt på det? Hvordan vil du overhovedet klare dig? Du har slet ikke råd til at blive skilt. Og du skal ikke komme til mig. Jeg får dig mere i løn, end du giver Mogens. Så mange penge kan du umuligt nogensinde blive værd. Vi får se. Farvel, far.